sådan en gammel bil, den skal bare have noget strøm og noget benzin. Der er mange måder at have veteranbiler på. I vores næste film kan I møde Jørgen Ebbe Kjeldgaard, der har veteranbiler på en lidt anden måde end flertallet. Jørgens Citroëner er nemlig ikke toprestaureret, de er ikke nylakerede, polstringen er ikke altid original, og der er lidt rust her og der, men de fungerer. Det er ikke nogen alle tavl, jo. Nej. Den skal bare ud og køre. Og det sjove er, at når du kommer med en bil, der ser sådan her ud, det er også det der, jeg vagt jeres interesse lidt. Så tænker jeg, hvad er nu det for noget? Hvem gør det? Og så får du sådan et hyggeligt møde med dem, du møder på gader og stræder. Så kommer de hen og snakker, fordi det kan de se, det må de gerne. Det er nemlig det at arbejde med bilerne og glæden ved at bruge dem, der betyder mest for Jørgen Ebbe Kjeldgaard. Og så grinede de lidt af min 2CV, fordi det var jo ordentligt bil, den kunne ikke køre ret stærkt, men de kunne godt se, at jeg elskede den bil alligevel. Og den der ting med, at man var helt vildt glad for den selv, ligegyldigt hvad andre sagde, de kunne sige, hvad det er lyst til, det prallede fuldstændig af. Og mange, de ville godt have den der ting, hvis de havde den følelse og en glæde ved sådan en ting, ligesom jeg også havde der med den. Og det kan man ikke sådan rigtig købe, det er noget, man laver også og sådan. Så jeg har, det er bare fortsat lige siden. Filmen med Jørgen har premiere i uge 31. Jeg har jo brugt alle mine penge på biler, så... Der er jo ikke råd til benzin. Det er godt, det er den lille trakt. Vi fylder lige kabaretten op, så får vi liv i den med det samme.